Jeg er nu tilbage i Odense igen. Jeg havde netop besøgt Odense Teater. Pludselig kom der en og gav mig et spyd i hånden, og jeg sang en sang om at være en berømt skuespiller. Står der alene, forrest på scenen, varmet af lyset og folks begejstring. Det var alt, hvad jeg fik sagt. Så kom min mor farende ind, rev mig ned fra scenen og sagde, altså Hans Christian, nu må jeg have sandheden. Hvor kommer alle de penge fra? Jamen, det er jo min løn på teatret, mor. Jamen, 13 rigsdaler. Jamen, jeg har sparet lidt sammen, sådan så jeg kan rejse til København. Åh, nej, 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 nej. Hvad vil du dog i den forfærdelige by? Du kender jo ikke et eneste menneske derinde. Åh, kom nu med. Jamen, mor, jeg vil være berømt. Jeg vil synge, jeg vil danse, jeg vil spille teater. Åh, det bliver så dejligt, mor. Ja, du husker måske, hvad den gamle spåkone sagde, da hun kiggede i kaffegrumsen. Hun sagde, fru Andersdatter, deres søn vil engang blive en berømt mand, og hele Odense by vil blive oplyst til hans ære. Og jeg er jo ikke noget barn længere. Jeg er konfirmeret. Ja, så flyttede jeg hjemmefra, 14 år gammel. Rullede afsted med postvognen som blind passager. Ja, det kaldte man det, når man ikke kunne betale fuld pris. Og der lå jeg så bagest i postvognen sammen med brevene og pakkerne. Det er ikke særlig behageligt. Jeg var lykkelig. Jeg anede jo ikke, hvad der ventede mig i den store by. Nej, hvor København var stor. Der var gadehandlere overalt, som faldbød deres varer. Og midt på gaden gik heste og køer frit omkring. Hver gang kom jeg til at gå ind i nogen. Men når det skete, så løftede jeg bare på min hat, bukkede og sagde undskyld. Ævler, frisk røde ævler, et halvt pund for 2 skilling. Mens jeg stod der på torvet, lagde jeg mærke til et regiment soldater, der var på vej over pladsen. Jeg kunne høre trommen, og så kender de godt det, at når man bliver fascineret af noget, som pludselig rammer ens blik, så følger man med. Og inden jeg så mig om, så stod jeg inde foran det kongelige teater. Ja, velkommen til København i nyere tid. Hvis vi skruer tiden tilbage til 1800-tallet, så boede jeg jo altså 15 steder i Indre By i København, nede omkring Kongens Nytorv, Nyhavn, Tordenskjoldsgade, for bare at nævne nogle steder. Huslejemæssigt, der var det jo ja, den der forbandede husleje, som man altid skulle skaffe penge til. Jeg var nødt til at skrive en masse for overhovedet at kunne leve, for at kunne rejse, for at kunne betalte min husleje, kort sagt. Hvis jeg sammenligner Tordenskjoldsgade nummer 17 med Nyhavn nummer 18, og der er altså 36 år imellem de to steder. Jeg boede først i Tordenskjoldsgade 17, og senere kom jeg altså til at bo i Nyhavn nummer 18 hos fotografen Frøken Hallager, som også havde logiet i Lille Kongensgade nummer 1. Mit navn er H.C. Andersen, eller rettere Hans Christian Andersen. Ja, de kender mig godt. Jeg er ham med den høje hat og stokken og den lange næse. Jeg er eventyrforfatter. Så velkommen til eventyret. Synger de også, Andersen? Ja, det spørgsmål bliver ofte stillet, når jeg bevæger mig rundt i landet. Ja, naturligvis. Jeg citerer. Igen havde jeg anråbt Gud om hjælp, og i en avis læste jeg om en italiener ved navn Siboni, som netop var blevet udnævnt som syngemester ved det kongelige teater. Ja, resten af historien kender de.
Nu er der naturligvis altid en masse dejlige prinsesser i mine eventyr. Og så må vi jo ikke glemme den forfærdelige heks, som det gik så grueligt galt for. Hun mistede hovedet. Og husk altid at lukke eventyret ind.